Har du nogensinde følt, du ikke er helt dig selv? Eller har du måske endda grædt? Så er du kommet til det helt rette sted. Mit navn det er Erling Pumpernickel. Jeg er autodidakt psykoterapeut med en doktorgrad i det levede liv. Måske sidder du her og tænker, jamen hvad mener du med ikke at være helt mig selv? Jeg mener lige nøjagtigt det jeg siger, ikke at være helt mig selv. Men jeg kan love dig for, at du kan komme til at blive 110% dig selv, hvis det er, du følger mine videoer. Måske endda helt op til 112. Faktisk så har jeg et godt eksempel for en af mine klienter. Da han har været til min første konsultation, jeg havde sendt ham regningen på de 8.000 kroner. Så siger han til mig, ved du hvad, Erling? Du er et kæmpe stort fedt røvhul. Det giver jeg fandme ikke betale for det der. Og jeg tænker lidt, ved du hvad, Henning? Eller Hans, jeg kalder ham Hans, fordi man må nok ikke rigtig bruge hans navn her. Ved du hvad, du er vist ikke helt dig selv lige nu. Du kan tro på, at jeg er 120% mig selv, siger han, når han siger det her. Men så siger han, så har du fået mere, end jeg lovede dig. Henning, Hans, han betaler aldrig de penge. Men det var beviset på også, at det kan være farligt at finde ud af, hvem man i virkeligheden er. Så tænker du, okay, er det sådan en slags hokus psykoterapi i køen her? Men nej, det er det ikke. Det er ikke noget hokus pokus i det. Men det er sådan noget der, hvor vi går og krammer træer. Nej, vi krammer også buske. Ikke så meget brumbærbuske, fordi det stikker af helvedes til. Så siger du og tænker, jamen jeg synes ikke rigtigt om det der med at kramme træerne, fordi hvis man nu ikke lige har en træer i nærheden. Ja, men det er jo der, hvor jeg har det, der har jeg jo små fif til. Kan du ikke komme til et træ, så må du bringe træet til dig. Her der har vi træet. Det træet er lige med. Så hvis du er ked af det, så kan du altid kramme et træ. Altid have et spektrum på dig. Hvis du ikke kan finde et spektrum, så kan du bruge en grødske. Det er lige så godt. Bare det er et træ. Der fik I den. Og den fik I helt gratis til. Hvis I følger min video, så vil I komme til at opleve, at I vil blive så meget jer selv. Bare lad mig forandre jer lidt, så skal I mærke, hvor meget selv jeg overhovedet bliver. Jeg vil også komme ind på alle mulige andre ting. Det er blandt, hvordan man kan nedtrappe hustruvold. I stedet for at tage en kold tyrker på den ene dag til den anden, så arbejder vi hen mod lidt nedtrap. Måske i stedet for at sparke, måske bare vende sig til at slå lidt først. Og når man har slået lidt med knyttet hånd, så kan man begynde med flad hånd. Og lige pludselig, så kommer man hen til måske bare lige en enkelt niv i mormorfedt. Ja, hvad ved jeg? Ja, så vil der selvfølgelig altid være nogle tilbagefald og nogle særlige lejligheder. For eksempel hvis konen kommer hjem fra julefrokosten, og man ikke rigtig har kunne følge med i, hvad hun har lavet på Find My iPhone fra klokken 22.58 til klokken 23.19. Ja, så kan det godt være, at der falder nogle håndmadder ned. Men så er det op på hesten igen. Og ikke kun et offer her, der er 2 offer her. Fordi ham, der har slået, han er også rigtig ked af, at han har slået. Og så hvis han har slået rigtig meget, og måske er henne på hospitalet og sådan noget. Så vi starter med lidt nedtrap. Nedtrapning. Der er jo ikke nogen, der har gået i koldt tyrker, vel? Gør jeg klar til at se nogle flere videoer? Erling Pumpernickel. Ses.